Hvad skal der til for, at du føler dig tilpas i din krop? Jeg har det allerbedst, når jeg er ude i naturen og enten rider eller laver noget andet motion. Altså, jeg har det for eksempel ikke særlig godt med mig selv, hvis jeg ikke har fået sovet nok. Søvn er simpelthen alfa og omega for mig. Og der kan jeg også, og så for eksempel, hvis jeg kommer til at spise lidt for meget, så jeg buler lidt for meget ud på maven, så synes jeg, og så føler jeg nærmest nogle gange, jeg skal kunne trække vejret lidt ind. Man tænker da lidt over, at maven skal ikke blive for, altså man vil da gerne være pæn i en, altså der, sådan har jeg det i hvert fald, jeg vil da gerne være pæn i en bikini, ikke? Ja. Selvom jeg har den alder, jeg har, så går jeg da i bikini. Jeg har også badedragt, men jeg kan godt lide at gå i bikini. Det der med, at så skal man ikke gå på stranden, fordi man har taget et par ekstra kilo på, eller man skal i hvert fald ikke vise sig i bikini, det synes jeg er synd. Så udelukker man jo sig selv for en god oplevelse. Ja, og igen, hvad er en bikinikrop? Altså, tag en bikini på og gå på stranden, og så har du en bikinikrop, ikke? Altså. Jeg føler mig feminin, når jeg har min bikini på, og jeg føler mig dejlig med den på. Og jeg tror, jeg vil gå i den bikini til jeg er 90, hvis jeg lever så længe. Jeg var ret sent, før jeg begyndte at gå med bikini, fordi jeg har... Jeg havde et uheld, da jeg var barn, hvor jeg fik kogende vand ud over mig, så jeg har haft kæmpe ar på overkroppen. Og det var et kæmpe issue for mig, det her. Og nu her, hvor jeg er blevet ældre og sådan noget, når folk ser mig, så de sådan... De kan godt se, når de kommer tæt på, sådan, hvad der skete der. Men det var igen også bare mit eget billede af, alle folk lægger mærke til alle de her kæmpe ar på min krop. Ja, så jeg selv, det var det første, de fik øje på. Ja, præcis, for det var det, jeg fik øje på. Så jeg gik med badedragt i rigtig, rigtig mange år, før altså til sidst... Begyndte jeg jo så at gå med bikini, og der er aldrig nogen, der kommenterer det.